Velkommen til PGU igennem 75 år. En flot billedkavalkade om foreningens historie og PGU i dag. Foreningen blev stiftet 8. oktober 1926 ved generalforsamling ledet af Viggo Gregersen. Viggo Gregersen bød velkommen, og mekaniker Eriksen valgtes til dirigent. Der valgtes følgende bestyrelse: formand Viggo Gregersen, næstformand Frederik Eriksen, kasserer Emil Christensen, frøken Karen Mejlholm, frøken Ellen Kjeldsen. Motionshold for damer 1934-35, fru Eriksen Pandrup, frøken Grete Jacobsen, skolen. Leder frøken Knudsen. Pigeholdet 1934-35, Maren Sisgaard Kås, Elsa Andersen Kås, kontingent 3,5 kroner. Leder Jens Vitrup Bak. Håndbold for piger sommeren 1935, Inge Fruensgaard, Ingeborg Kjeldsen, Karen Pilgaard, kontingent 50 øre. Et af versene fra afslutningssangen fra 1956. Vi dyrker idræt med liv og med lyst, og tager i sangleg mange en dyst. I gymnastik vi øver os op, ja, sport giver sundhed til sjæl og krop. Med humør vi fremad går, til vor gerning med flid. Vi med mod går lige på, ja, udnytter vor tid. Pandrup Gymnastikforening, ungdom med vilje og mening. På de øverste billeder ses Pandrup gymnaster i aktivitet. Pandrup Gymnastikforening arrangerede et stort gymnastikstævne med 111 gymnaster. Der har i den sidste tid været stillet om planerne vedrørende en sportshal, hvilket er en skuffelse for gymnasterne, i det opførelsen af en hal inden for 5. hovedkredsområde vil være af stor betydning. Byggefondet er på 9.000 kroner, som aldrig blev brugt. Ved nedlæggelsen af 5. hovedkreds blev pengene overført til en uddannelseskonto. Et af de mange baller, som blev holdt på Pandrup Hotel, var denne gang med Dybvad Orkester. PGU arrangerede mindst 8 baller om året. På Pandrup Hotel viste Flensted Jensens farvefilmforedrag Flikflak i tropesol, danske gymnasters eventyrlige verdensrejse, Tahiti, New Zealand, Ceylon, Egypten. Sydhavs romantik, strålende naturoplevelser, østerlandsk farvepragt og mystik og festlig gymnastikopvisning. Idrætsmærketræning. De gymnaster, der bestod prøven, var Elly Jensen, Karen Kædegaard, Lisbeth Nielsen, Kirsten Krogsgaard, Randi Mortensen. Brog stod i går i gymnastikkens tegn, i det Hjørring Amts Gymnastikforenings 5. hovedkredses årlige opvisningsstævne blev holdt på Brovst Hotel. Pandrup Gymnastikforening skifter efter 40 år navn til Pandrup Gymnastik- og Ungdomsforening.
Pensionistgymnastikken, og dermed op i årene, startede under ledelse af Lis Weiergang. Senere kom svømning på programmet med damerne for sig og herrerne for sig. Gamle gymnastikdragter blev brugt som badedragter. Også pensionistdilettant var i mange år et tilløbsstykke. Her er det Maren Pilgaard, der binder tørklædet på Søren Østergaard i "Hvad fatter gør, er altid det rigtige". Oppe i årene blev senere til PGU Senior, der hvert år afholder påskemarked, hvor der bliver solgt hjemmelavet påskepynt til favørpriser og solgt masser af lopper. I 1976 får PGU overdraget Ungdomsborgen. De 2 klasseværelser i stand sættes først til brug for fritidsklubben. Foreningen tænker i øvrigt lokalerne anvendt til fritidsaktiviteter for alle aldersgrupper, således at Ungdomsborgen kan blive et sted, hvor alle mødes og trives. Ungdomsborgen blev i stand sat trods afslag om støtte fra Pandrup Kommune. Restaureringen blev ledet af Knud Jacobsen. Efter brug i 10 år trænger Ungdomsborgen igen til istandsættelse. Der var frivillige i gang med søm, hammer og malerpensler, så borgen fremstod lys og venlig. Volleyballtræning starter op på Jetsmark Centralskole med følgende program: minidrenge og minipiger i alderen 10-12 år, drenge og piger i alderen 12-14, juniorpiger og drenge i alderen 14-16, seniorherrer og damer. Første gang PGU Volleyball skulle i kamp, fik de i hast påsyet numrene på trøjerne i omklædningsrummet. Hvor mange der prakte sig på nålene, fortæller historien ikke noget om. Interesse for bordtennis i Pandrup. I denne sæson 1981 har PGU taget bordtennis med som aktivitet, fortæller formand for bordtennisudvalget Jan Christiansen. Ungdomsborgen er en ideel ramme, og de 5 bordtennisborde bliver flittigt brugt.